Chris, I lykkedes med at vinde det danske mester. Chris Anker, han vandt i en spurt. Hvad siger du til det? Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Jeg tror, alle kan være enige om, at Chris Anker, han er fortjent 100%. Det er virkelig flot. Det er meget, meget lykkeligt over. Men jeg sagde, at han vandt i en spurt. Havde du set den komme? Det er selvfølgelig lidt overraskende, men det viser bare, at han har haft gode ben. Og, jamen, det er bare, at jeg er virkelig glad på Chris' vegne. Hvad betyder, at I får et mesterskab mere til Tinkoff Saxe og Jarshold? Jamen, det betyder bare, at der er ikke så meget ja-hat på, tror jeg. Vi har haft et vellykket DMU. Og hvordan skal det fejres? Jeg tror, at nu må se, hvad der kommer til at ske selvfølgelig, men nu skal vi bare glæde os over, at Chris har vundet. Det er fuldt fortjent. Tak for det.